Om aftenen og natten til dels klart vejr og kun enkelte lokale byer. Temperaturen ned mellem 4 og 10 grader, og vinden aftager op med lidt til frisk omkring nordvest, ved kysterne stedvis hård vind. Mandag i den østlige og nordlige del af landet nogen eller en del sol, men i perioder lidt mere skyde og mulighed for enkelte byer. I den sydvestlige del af landet mere skyde og i Vestjylland måske enkelte byer. Temperatur op mellem 9 og 12 grader og lidt til frisk vind fra nordvest, ved kysterne stedvis op til hård vind. Om aftenen og natten tørt der til dels klart vejr, i Vestjylland dog mulighed for byer. Temperaturen ned mellem 4 og 10 grader og svag til jævn vind fra vest og nordvest, ved kysterne op til frisk vind og i Nordjylland stedvis hård vind, lokalt måske kuling. Tirsdag noget sol, men i perioder mere skyde og stedvis lidt regn eller byer. Temperatur op mellem 10 og 14 grader.